Det, der betyder meget for øh, mit vedkommende at have været en del af det tysk mindretal, og stadig være en del af det tysk mindretal, er at have været opvokset med de to kulturer, øh, som jeg især har lagt mærke til nu, hvor jeg er til København, øh, hvor jeg kan se, hvad det kommer til at give mig af muligheder senere hen med de to sprog.